Yes, velkommen tilbage. God onsdag eftermiddag og aften. Min ryg er øm. Jeg har siddet på den der åndssvage stol over langt over en halv time. Skulle lige lave sådan en Netflix-video. Det blev så til en frokostvideo på 4 minutter. Men jeg bliver nødt til at lægge mig nu og hvile min ryg. Så vil jeg se videre på Netflix. Det var så videre meningen, jeg vil lave samle mere videre på den der båd der på engelsk. Smid den lap papir ud her. Så klokken er 10:03. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig snart. Jeg er simpelthen så træt af at se på den, fordi jeg har gjort det i 5 måneder nu. Rigtig træt af det, jeg har brugt så meget 5 måneder på at komme igennem den her. Så men der mangler altså 10 episoder nu. Så men det er fordi i mange uger, der fik jeg kun lige set 10-20 minutter om aftenen, fordi jeg simpelthen var så træt, og nærmest klokken 1-2 om natten. Jeg har lavet alt det der engelske PDF, jeg var optaget i det der foråret her. Og så begyndte jeg at køre American Truck Simulator alt muligt. Men nu vil jeg gnaske det der, mens jeg kigger på det der. Og jeg vil simpelthen forsøge at gøre den færdig. I løbet af en uges tid, eller sådan noget.